Hej, jeg vil godt vise, hvordan man beviser H og K, og H, K, det er toppunktet i en parabel. Man starter med at sige y er lige med a parentes h minus x i anden plus k. Så ganger vi lige det der i anden ind, så det kommer til at hedde y lige med a parentes h i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt, som er 2hx plus k. Så ganger vi også a ind, så kommer det til at hedde y er lige med ah i anden plus ax i anden minus 2ahx plus k. Så for at gøre det hele lidt nemmere for os selv, så bytter vi om på det der, altså minus 2ahx og ax i anden. Så kommer det til at hedde y er lige med ah i anden minus 2ahx plus ah i anden plus k. Det kan vi godt se. A'et her, det ligner 100% A'et i en andengradsligning. Og B'et i en andengradsligning, det minder rigtig meget om minus 2ahx. Eller nej, 2ah. Og så har vi C'et. C'et, det minder også lidt om ah i anden plus k her. Kan I godt se. Så hvis vi vil finde h, skal vi altså sige b. B lige med minus 2ah. Og vi vil gerne isolere h. Så vi siger h er lige med b divideret med minus 2a. Så har vi h. Så kan vi så komme videre med k. Og med k, der siger man så c er lige med ah i anden plus k. Og vi vil gerne isolere k. Så vi siger k er lige med c minus ah i anden. K er lige med c minus a parentes b i anden divideret med 4a i anden parentes slut. Så ganger vi så a ind, så det kommer til at hedde k er lige med 4ac minus b i anden divideret med 4a. Og så tænker jeg sikkert, hvordan kommer det til at blive 4ac minus b i anden? Det gør det, fordi at vi skal finde en fællesnævner for det her, så det kommer altså til at hedde a'et, det bliver ganget ud med hinanden, og så kommer det så til at hedde 4ac minus b i anden divideret med 4a. Og det her, det er det samme som minus d, så det kommer altså til at hedde k lige med minus d divideret med 4a. Så toppunktet er altså b divideret med minus 2a, eller komma minus d divideret med 4a, eller h, komma